Good. Hvis folk er interesseret i at se målmandstræning, jamen så skal de og se denne form for målmandstræning, så skal de afgjort tage til FC Nordsjælland, fordi det er enestående i Skandinavien. Det er det, som vi gør i øjeblikket. Jeg har ikke prøvet noget målmandstræning, der er så hårdt som det her, men jeg føler også, at det er rigtig godt. Han arbejder virkelig meget med, at vi skal være hurtigere og mere eksplosiv, og det kræver hårdt arbejde, men jeg synes virkelig også, at det er noget sjov træning, så det er ikke fordi, det er noget surt hårdt arbejde, men man synes virkelig også, at det er sjovt at lave, så det er rigtig godt. Vi træner bare meget hårdere nu, synes jeg. En hård træning. Halvanden år tilbage med de målmandstræner, vi havde dengang. Var måske ligesom opvarmning nu med energi. Og når du har en hård træning, så kan du mærke det i lang tid. Men det er sjovt, at man kan mærke, at man bliver bedre, så man kan ikke klage over det. Al målmandstræning, al energisk målmandstræning tager udgangspunkt. Tager et holistisk udgangspunkt i spillet. Tager udgangspunkt i det hele spil, så alt handler selvfølgelig om decision making. Game understanding og decision making. Så den nye form for målmandstræning her i FC Nordsjælland, der er så meget decision making i den. Og så Alex og Peter for den sags skyld også, Patrick Karlgren, da han var her, deres evne til at tage beslutninger og deres evne til at tage den rigtige beslutning, det er markant forbedret. Para mí es muy importante trabajar la toma de decisión del portero, basándonos siempre en el juego, en la realidad del juego. Que nuestros porteros tomen buenas decisiones, que sean sobre todo anticipativos, porteros anticipativos, y que estén siempre, sean porteros muy dinámicos, que vivan el presente, que disfruten mucho y que sobre todo sean rápidos a la hora de tomar decisiones. Es muy importante que se adapten rápido a cualquier situación. No one, two, or three, four. Så jeg er meget med afklaret, synes jeg, om hvornår jeg skal gå ud i en mod en, eller hvornår jeg skal blive stående, eller hvornår jeg skal ud i en høj bold, eller jeg synes bare, jeg er hurtigere til at tage de beslutninger, som jeg skal tage, og så jeg bliver hurtigere og sådan deal med de situationer, som jeg kommer i. Jamen, jeg synes, at når man ser på mig, så er jeg jo måske en af de lidt større, i hvert fald højdemæssigt, så det, han arbejder med, at vi skal være eksplosive hurtigt, det synes jeg, det er noget, jeg har rigtig meget gavn af. Og jeg vil sige, jeg havde lidt svært i starten, men jeg synes, jeg er kommet lidt efter det, og føler også, at jeg er blevet hurtigere. Og selvfølgelig stadig en del at arbejde med, men jeg kan rigtig godt lide det, og er sikker på, at det er rigtig godt for mig. Men det allertydeligste, det er udstråling. Han forlanger jo de på hele tiden. Han forlanger kommunikation hele tiden. Så man kan jo bare se på Alex, selvom Alex har haft en periode, hvor han har været skadet, hvor han spiller med meget større autoritet, meget større selvtillid, er blevet meget mere markant ude i feltet også, er blevet hurtigere til at beslutte sig. Muy importante, que el portero sea anticipativo. Normalmente el tipo de trabajo que se suele hacer con los porteros hoy en día ha cambiado más, pero antes siempre era reacción, reacción, reacción. La reacción es posterior. Para mí es muy importante la anticipación. Cómo piensa el portero, cómo anticipa, cómo conoce el juego, cómo comunica, el lenguaje corporal que emplea en cada situación, qué personalidad tiene dentro del campo, ante cualquier adversidad, ante el error y ante el éxito. Es muy importante. Mental. For action, maxima quality. Maxima. Så passer han godt til også udviklingen i vores træningsmiljø, fordi vi vil gerne udvikle vores træningsmetoder til at spillerne, hvad kan vi sige, reagerer endnu hurtigere. Altså der er så få, der er så lidt tid til træning, hvor spillerne kan slappe af mentalt. Og hans træningsmetoder, der er målmændene på hele tiden. Altså den sædvanlige danske metode, det er mange gange, at en målmand arbejder, og så er der to målmænd, som står og pauser og måske slapper af i hovederne. Men han, i alle øvelser, der er alle tre målmænd, de er inddraget, så de mentalt hele tiden er på og skal være klar til at reagere i forskellige situationer.